Og her er prototypen. En ESP32 og en driver. Men så noget ustabilt noget, det går slet ikke i produktion. Jeg har lavet et print til at fastgøre det på, så sidder driveren her og controlleren her, og så er der nogle pinde her til driveren og til displayet. Og det skal også i en kasse, og jeg var rundt på nettet og søge, men endte med at købe sådan en papkasse, en lille flyttekasse, som ser sådan ud, når den er foldet ud. Og den er jo dejligt stor, den se printet kan være i, og der er plads til, at man kan have batterier, og ja, der er plads til udvidelser. Og det færdige resultat: controller, driver, og så se de her smarte ledninger her, der går over til driveren og til displayet. Og så er der nogle konnektorer på, så man lige kan klikke sporskifterne på bagefter, når det skal køre. Ja, jeg er meget godt tilfreds. Og det er sådan her, det ser ud, når det er koblet op. Der er controlleren her, den ligger hernede i, med displayet her foran. Og så er der sporskifter, 2 stykker. Og en strømforsyning, og vi prøver at tænde for den. Og så kan man se her, kommer der en IP-adresse op på controlleren, at den er forbundet til Wi-Fi. Perfekt. Det her er mit tegneprogram til at lave togbanen på, til at styre togbanen med. Og det er, man trækker bare en streg, laver et spor, og så laver et skiftespor her. Så er den sat op. Så skal jeg lige have de rigtige IP-adresser på, og det var jo 253. Så er de sat op. Så kan vi prøve at skifte sporene. Ja, det gør man ved at trykke på den grønne knap. Og der er sørme hul igennem. Men virker det også med den anden? Nu er jeg næsten. Og det er den her lille en, der sidder herude, den driller. Så jeg lige dreje den lidt. Så virker det. Og tilbage igen. Der virker det fint. Og se, prøv igen. Meget mærkeligt. Ja. Jeg har skrevet til leverandøren om det. Det er et irriterende problem. Jeg vil gerne have, at det ser rigtigt ud. Så skal det også virke. Men det var, hvad jeg havde at vise. Der er også nogle andre funktioner i programmet, med man kan se på togene og sådan noget.